Kære alle sammen. Det lyder som en nytårstale. Gud bevarer Danmark. Men det er mig en stor ære at præsentere jer for Vestjysk Bilhus helt nye idé. En idé, der skal kombinere det omkring biler, lokalsamfund og underholdning i en perfekt sammensmeltning. Mine damer og herrer, jeg vil derfor byde jer velkommen til Vestjysk Bil-TV. Et program, der udkommer hver søndag kl. 12.00, hvor vi sammen skal kigge på blandt andet biler og sjove aktiviteter her i Esbjerg. Og selvfølgelig også bare generelt her i den sønderjyske omegn. Så om det er vinterbadning med en Mercedes eller en håndboldduel med Henny Reistad, så kan jeg i hvert fald garantere jer for, at der nok skal komme en masse underholdning her på programmet til jer derude. Så jeg håber, I er klar til at følge med. For lad os komme i gang med det allerførste afsnit her på Vestjysk Bil TV. Værsgo. Så her i det første afsnit, der skal vi bruge noget, der minder lidt om en limousine. Tusind tak for det. Men lad mig præsentere dig for den lidt mere royale Mercedes S-klasse. Og for at være mere præcis, så er det en 350 diesel. Så nu hvor limousinen er ankommet, så mangler jeg kun én ting mere. Og det er faktisk en person uden særlig meget tøj på. Ej, hvor er du klam! Så er jeg her. Det er mig. Det er meget mærkeligt. Folk, de kigger meget. Det forstår jeg ikke. Er det dig, jeg kigger på, måske? Inden du ringer til den lukkede afdeling, så lad mig lige hurtigt forklare. For jeg skal sammen med S-klassen her et smut til Sydens Sol. Mallorca. For at være helt ærlig, så skal jeg bare et smut i solarie. Men. Faktisk er det ikke en helt dårlig idé. For prøv at tænke på, at jeg kommer i det her tøj her, sammen med en hvid S-klasse. De bliver bare totalt olympisk. Så inden jeg bliver fyret, så lad os komme afsted. Altså, er det fordi, jeg har badekåb på? Så hvis du sidder og tænker lige nu, hvad fanden sker der, så vil jeg sige, at jeg er på vej ned til et solarie, hvor vi skal have opfrisket vores blege kender lidt. Med hånden på hjertet, så tror jeg faktisk aldrig nogensinde, jeg har fået så meget opmærksomhed som nu. Hvid S-klasse, lys kabine indenfor, en fyr med slikhår, morgenkåb. Det er fedt. Episoden her behøver heller ikke kun at handle om, hvordan man klæder sig, hvis du gerne vil slås ned. I stedet så kan vi lige hurtigt snakke om bilen her, fordi hvis du allerede kender til S-klassen, så ved du, det er høj luksus. Ellers er der faktisk ikke så meget at sige. Du får selvfølgelig luftundervognen, den store motor, en 3,0 liters 6-cylinder dieselmotor, der bare er lydløs og komfortabel. Man føler sig lidt som en eller anden prins nede i Saudi-Arabien, når man kører sådan en bil her. Og så er vi ankommet til destinationen, som er Beautytan her i Esbjerg. Jeg fryser, det er hundekoldt, rigtig mange glor. Lad os komme indenfor. Jeg er ret sikker på, at det her det er deres VIP-udgave, så det skulle give mig rigtig mange gode, sunde stråler for huden. Både så den bliver mere elastisk, men også noget med kollagenniveauet i den, tror jeg det var. Det kan godt være, at jeg ikke fatter en skid. Normalt så er jeg bedst til at anmelde biler, men lige i dag så ligger jeg i et solcenter. Min første fornemmelse det er, at der er meget varmt. Det føles så meget godt. Man skal bare ligge og slappe af. Hvis jeg nu skal perspektivere den her maskine her til en bil, så vil jeg sige, at den har adaptive LED-forlygter. Er der en sportsknap eller et eller andet, så vi kan få noget varme på? Og så har den nok klimasæder, altså både varme og ventilation. For at være ærlig, så føler jeg faktisk, at min hud er lidt mere fugtig nu efter behandlingen. På sådan en god måde. Altså det er ikke som om jeg føler, at jeg brænder fuldstændig af, men altså det er heller ikke, fordi jeg har det koldt. A few hours later. Det er nogle timer siden, jeg var nede i solariet, så derfor så har jeg lige valgt at tage noget andet tøj på. Jeg tænker nemlig, at det er blevet tid til at afrunde den her video. Så jeg vil egentlig gerne sige tusind tak, fordi du har set med. Jeg ved godt, det har været mærkeligt. Solarie, en S-klasse og en badekåbe. Jeg glemte også lige at fortælle, at jeg fik en lille bonus. Jeg tror normalt, dem der kører S-klasse er ligeglade med det her. Det er lige meget. Og husk nu, hver søndag kl. 12, der kommer der en lignende episode som den her. Vi ses.